Ja, jamen, jeg tror, det er blevet til, jeg tror sgu 5, for der var 2, der også bare ringede, som ikke er inde i systemet. 5 er det blevet til. Er sådan lidt varierende størrelse. Men det er jo stadig imponerende til betragtning af, jeg tror, vi kørte det i 2 uger. Var det ikke præcis 2 uger, vi kørte? Det var sådan noget fra mandag til søndag. Altså, jeg fik jo masser af henvendelser. Altså, det var jo virkelig effektivt. Hvad synes du, det var at komme i gang? Det havde jo ikke ret meget. Det synes jeg jo bare har været nemt. I havde jo lavet nogle rigtig fine opslag, sådan nogle, altså noget fint forarbejde, hvor det ligesom pænt ud, og det var jo lige til at lægge op, og havde jo også ønsket effekt. Folk tror jo, jeg kommer fra den by, hvor det står, altså Hej Næstved, eller hvad det stod, ikke? Du så fik beskrevet det. Hvordan synes du, det var? Hvordan fungerede det i praksis? Hvad skete der, når nogen skrev op som lead? Jamen, det fungerede jo ved, at enten så opdagede jeg selv, at der var en notifikation i Instagram, eller Metas Business Center med, at der var leads, der skulle gennemgå. Så hvis ikke jeg havde noget at opdage det der, så fik jeg en mail, hvor der stod, at den og den gerne ville kontaktes. Så det fungerede jo meget nemt og automatisk, og kom selv ind i det ordrestyringssystemet. Så det var meget, meget overskueligt. Hvis der er nogen, der overvejer at prøve, kan man sige, en trial month med os, men de tøver, hvad vil du sige til dem? Så vil jeg sige, det skulle de bare gøre. Jeg har ikke nogen fortrydelser ved det. Det har spillet. Og det er risikofrit at prøve det af. Og jeg har ikke, jeg har jo faktisk følt det modsatte af pres fra jer på, og jeg synes ikke, I har prøvet at sælge mig et eller andet, som jeg ikke ville have. Altså, jeg har været meget åben omkring, at det var fint at prøve det, og så kunne vi gå videre, og det kostede det og det. Så jeg har ligesom vidst, hvad jeg gik ind til, og hvad der ventede længere hen, hvis jeg fortsatte med jer. Og som sagt, det ville jeg egentlig også gerne, men nu har jeg så meget i ordrebogen, at det bliver lige til en pause. Men ja, jeg vil helt klart anbefale at bruge jer. I har været super skarpe til at svare hurtigt. Altså, det er bare nice, at man kan få fat i dem, der ligesom sidder med hænderne nede i materien. Og det er ligesom jer to, som driver værket, og det er også jer to, man får fat i. Der er klart en fordel ved at bruge mindre forretning, end at bruge et eller andet stort bureau, synes jeg. Og det tror jeg gør sig gældende for mange mindre virksomheder, at det der med at have samarbejde med andre små virksomheder, det er bare federe, fordi at man har den der kontakt med dem, der har noget på spil. Så får man bare en bedre service, og man har lidt mere tillid til hinanden, synes jeg, end hvis det er et eller andet stort ansigtsløst virksomhed.